Det vi viser nu, det er, at vi henter 2 ark fra en stak, og så loader vi dem på bordet og bukker og skærer dem. Og man kan lægge mærke til herover, at når vi tager et ark, så findes der 8 forskellige rystemetoder, afhængig af hvordan vi skal have de her ark fra hinanden, så der ikke kommer 2 ark med op på bordet. Første ark bliver loadet, og læg mærke til, at vi suger vakuum lige om lidt. Der bliver vakuumet tændt, vi holder det fuldstændig fast. Bum, henter ark nummer 2. Igen bliver det lagt op til ark nummer 1. Umiddelbart herefter vil de 2 bomme nu gå i gang med at arbejde synkront. Altid bukning først. I det her tilfælde viser vi uden print, det er bare brun karton, der bliver bukket og skåret. Hvis der havde været print, ville vi også vende nedad, og vi vil registrere print skæremærker fra bagsiden hen i den første ende, hvor vi loadede arket. Nu vil de elektriske knive starte om lidt og gå i gang med at skære emnerne ud. Mærke til det stærke vakuum, som holder emnerne fast uanset hvad. Herovre bagved er det muligt, at I kan se en sensor i bordet. Det er til automatisk knivbladetjek. Så hver 20. ark eller per 100 ark kan man køre over og tjekke knivene for at se, at alting stadig er skarpt og i orden. Skulle en af knivene have brækket en spids, så vil gum nummer 2 tage over. Selvfølgelig halverer man hastigheden, når man producerer videre, så man også kan køre over natten. Og der går en besked afsted til en operatør, at den ene bum bare kører, og nummer 2 bum står stille. Se, at aeropanel, som det hedder, kommer ind og med 80 forskellige positioner kan suge op både små og store emner, så der ikke ligger noget tilbage på bordet. Kører bort med emnerne ud på den palle, som er herude ved siden af, og der kører længere ned. Og hvis vi har sat gang i et ark mere, så var det allerede trukket op og lå klar. Så det vi kunne se herude, det er, at vi kører palle til palle. Så herude for enden, der er en palle, der vil blive kørt ned. Man kan allerede se lidt nu. Og rulle ud på båndet. Det er palle til palle produktion med bølgepap.